Jeg vil vise, hvordan man kan sætte et billede ind på sin profil i Fronter. Når man er på sin Fronter forside, det er her. Når man er på sin Fronter startside, så skal man klikke på pilen ud for sit navn her i højre side, og så dukker der et nyt bånd op, hvor et af menupunkterne hedder kontaktkort. Og det er der, vi skal ind. Så er man inde på sin brugerprofil, og man kan rette i den. Og ikke mindst, så kan man sætte et billede ind her. Så jeg trykker på ændre billede. Og så skal man så finde et billede af sig selv. Og det er altså en god idé, hvis man ikke sætter Mickey Mouse eller Anders And ind, men et nogenlunde vellignende billede af sig selv. Så gør det lidt nemmere for alle at hold styr på, hvem der er hvem, og hvem der skriver i forum. Det er nemlig sådan, at det billede, man vælger, det vil så blive vist i ens forumindlæg. Så man vælger altså et billede, og trykker gem, og så gem en gang til. Så skulle den være klar.